Det er en, helt vildt. En knæk fra Næsby. Står jo frispark med Ronaldo. Vi voldtog jo alle holdet, altså jeg ved ikke. Marcondes, han jeg tror faktisk, det er der, hvor han flækker en tand. To dage jo, og så var jeg jo Juventus-spiller lige pludselig. Total kaos. Det begynder at sidde så småt der og træne med førsteholdet. Sarri er en træner, hvor jeg ligger lidt mere bare en manager. Netflix and chill med Ronaldo. Hej Jodo, og velkommen til en ny video på kanalen. Inden videoen den går i gang, så skal jeg lige fortælle om de her t-shirts her. Vi har lavet noget nyt merchandise. Det er det klassiske ryglogo på en hvid t-shirt, dog med nogle andre farver. Det er nemlig Yemens flag, som vi har taget ind bag vores normale logo. Foran, så står der noget arabisk, der står Pray for Yemen, så står Yemens landekode, og så står der JK, Dingo og fodboldidioterne. Det er fordi, vi sammen med JK og Dingo har lavet de her velgørenheds-t-shirts, hvor alt overskud det går til Yemen, fordi i Yemen der er der en kæmpe krise lige pt. 24 millioner mennesker, de sulter, 12 millioner af dem er børn, og derfor så alt, hvad vi burde have tjent på de her t-shirts her, det sender vi direkte til UNICEF, som der så sender dem til nogen, der kan hjælpe Yemens børn. Så der bliver kun lavet 300 af de her t-shirts her. Hvis I vil nå at have fat i dem, så gå ind på First Grade. Det ligger øverst link i beskrivelsen. Og så køb en t-shirt til dig selv. Køb måske en til en af dine kammerater også. Der bliver ikke lavet flere end de her 300 her, så det bliver også måske et samlerobjekt på længere sigt. Men ja, det betyder rigtig meget for os, hvis I gider at støtte både os, støtte JK, støtte Dingo, men allervigtigst, så støtter vi altså Yemens børn. Og I kan faktisk også vinde. Vi har tre kasser kolde Faxikondi, som vi selv købte med til tre af jer, der køber en t-shirt. Og så har vi også et Sony headset til en værdi af 2.400 kroner, som vi også giver til en af jer, der køber de her t-shirts her. Så det er altså ikke muligt at bytte t-shirtsene, for vi regner med, at der bliver udsolgt, og der bliver ikke lavet flere. Så man kan ikke bytte til en anden størrelse, eller hvis der er sket et eller andet. Så husk på, I støtter en god sag. Jeg håber, I gider, og I kan vinde nogle fede præmier. Og så skal jeg nok også lige sige reklame for Sony og Faxikondi, fordi de har været så søde og vil hjælpe med at støtte os, der støtter jer. Ja, nu til det, videoen handler om, nemlig interviewet med Nikolaj. Han er jo blevet kendt på sit spark, ja. Og det er jo også mere eller mindre, jo. Der kampen står og snakker med Christian Eriksen og Harry Kane på det tidspunkt også. Hvis du fejler 100 gange, jamen, så bliver du også ved, fordi den skal nok lykkes på et eller andet tidspunkt. Men du stoppede faktisk en kort periode, da du var 12 år gammel. Ja, det gjorde jeg. Faktisk meget sjovt, så et halvt år efter, så var jeg Liverpool. Du starter i Næsby. Du har selv sagt, I var et dream team. Kan du fortælle lidt om det, om der er nogle spillere, som vi måske ser andre steder nu? Om de er professionelle, eller hvordan der var ledes? Ja, der er jo Mads Hermansen i Brøndby, målmand. Og så er der Nicolas Madsen, som spiller på midtbanen i Midtjylland. Ja. Som lige har fået de sidste to kampe for dem nu her også. Nej, griner. Ja, jeg tror faktisk, det, ja, så er der Hans Christian Bernard, jeg ved ikke, om det er målmand i OB. Er det ikke at gå til The Dark Side for Næsby til OB? Jeg ved godt, det sker nok en del. Jo. Det er det. Det er det. Men ja. Ja. Men stadigvæk, altså, det er en god chat. Der er stadigvæk unge spillere, de kan nok stadigvæk godt nå at få en eventuelt en Superliga-karriere. Mange af de andre også, hvis det er, de gerne vil det. Ja, ja. Men jeg tror, at det er sådan lidt på Fyn, uden at jeg skal sige 100% hvordan det er, fordi jeg ved det ikke, men ja, lad os nu sige, du spiller i Næsby, for eksempel. Og du ikke får den der kontrakt i OB, når du er anden år som 19 eller slut, når du skal op til senior, så bliver det der anden divisionsfodbold. Ja. Serie 4 eller hvad det nu hedder. Ja. Og så finder man et arbejde ved siden af. Og så er man svært ved at tro på det. Ja. Fordi det også er så lille på Fyn. Ja. Altså der er én klub, ikke? Og det er OB. Og hvis du ikke får den der... Ja. Så er det svært, så det kører. Ja. Nej, men det kender jeg faktisk godt. Jeg havde et par af mine kammerater, de var også faktisk en, der spillede med, hvad hedder det, Falk og Eriksen i OB. Og han fik så ikke kontrakten og endte så nede i anden division i Svendborg dengang, da de spillede der. Ja. Så det kan jeg give dig fuldstændig ret i. Ja. Men hvordan var det at spille på Næsby-holdet? For I var gode. Vi var rigtig, rigtig gode. Kan du fortælle lidt om den tid? Jamen, altså vi havde jo, jeg tror det var jo, hvad hedder det, U13, 14 og 15, årgang 0 der, hvor at, altså vi jeg vil ikke sige pænt ord for det, men vi voldtog jo alle holdet, altså jeg ved ikke,
et pænt ord, man kan bruge for det jo, men altså, vi vandt alt, og også i udlandet. Det der startede det hele med Liverpool, det var faktisk, vi var på en træningslejr derovre, hvor vi mødte Liverpool, hvor vi, jeg tror, vi vinder 7-1. Den fører 4-0 efter de første 10 minutter. Og vinder bare alt, både indendørs fodbold til Fyns Stiftstidende, og udendørs. Så det var et rigtig, rigtig godt hold, vi havde der i de 2-3 år, vi havde det. Og der var også mange, der kom afsted efter der. Jeg tror faktisk, vi var over halvdelen af holdet ude, efter U15 blev kørt ud på de forskellige U17 hold i Midtjylland og OB og mig i Nordsjælland og Brøndby, og bare blev kørt ud. Det var lidt vildt, for der var også på et tidspunkt med landsholdet, da det startede, U16 der, hvor vi var, altså, det var næsten spyspillere, halvdelen af det der landshold der, ikke? Så det var sjovt. Det var en rigtig, rigtig sjov tid der. Det var gode tider. Ja. Og så gik skiftet til Nordsjælland? Så gik skiftet til Nordsjælland, ja. Og var du glad for det? Helt vildt. Helt vildt. De har lært mig rigtig, rigtig meget, og de har været rigtig, rigtig gode ved mig. Og de har troet på mig, som også har gjort, at jeg har fået muligheden for at komme der, hvor jeg er nu. Fordi jeg har haft en klub, og nogle trænere, nogle sportsdirektører, nogle holdkammerater, som har troet på, at det, jeg kunne, det var godt. Så tager jeg. Det er jeg rigtig, rigtig glad for, at jeg tog til Nordsjælland. Ja. Det forstår jeg godt. Nordsjælland er også rigtig gode ved os her på kanalen. Det er som om, de bare er lidt længere fremme end mange af de andre klubber. Altså det der med, så satser de bare på det nye. Ja. Om de så sælger halvdelen af holdet, så kommer der bare et nyt kul ind, som der kan steppe op efter et par kampe. Ja. Det kan jeg godt forstå. Det virker til at være... De har ikke altid fansene med, det bliver jeg nødt til at sige. Det er fandme ærgerligt, fordi jeg synes, det er en fed klub. Ja. Hvis jeg boede derovre, tæt på, så ville jeg komme ind og se dem. Så ville jeg stå der alene sammen med Young Tigers, tror jeg, de hedder. Ja. Ej, det, Red Zone. Ja. Red Zone. Og der kommer du så ind, og du får din debut. Ja. Mod Randers. Ja. Matchvinder. Ja. 6 minutter spillet. Ja. Mere skulle du ikke til. Nej. Hvordan var det? Jeg kan faktisk ikke huske noget fra den kamp. Du ikke? Jeg kan ikke huske noget, fordi at jeg var så meget op at køre. Hver gang der nogen, der spurgte mig, sådan, hvordan var det, den der jublescene og sådan noget, der er ingenting huske. Ingenting? Fra da jeg bliver skiftet ind og til en halv time efter kampen, der kan jeg ingenting huske. Altså det er sådan helt fuldstændig blackout. Men du har set det siden? Jeg har set det siden rigtig, rigtig mange gange, og også hørt de der interviews og sådan noget, der var efterfølgende. Men jeg kan ikke... Selve situationen er ikke op i mit hoved. Nej. Fordi jeg simpelthen har været så gearet op, og adrenalin, og... Sygt, nej. Og alle de ting, der også... Marcondes, han... Jeg tror faktisk, det er der, hvor han flækker en tand. Jeg ved ikke, om du har set jublescenen, hvor jeg løber rundt om, og så vil han hoppe op på min ryg, og så i det, han hopper op, der løber jeg den anden vej, og så lander han lige ned og sådan noget der. Og jeg kan ingenting huske af det overhovedet. Det var lidt sjovt at se det der igen. Ja, det kan jeg godt forstå. Men så blev det ikke til mange. Altså, det blev selvfølgelig til et par kampe mere. Ja. Men det var ikke mange flere kampe. Kommer skiftet? Ja. Til Juventus? Ja. Og var det noget, der havde været længe undervejs? Nej. Altså, jeg finder ud af efterfølgende, da jeg kom til, da jeg tog til Nordsjælland, der tog vi til sådan noget, der hedder Arco Cup nede i Italien med Nordsjællands U17, hvor at vi også vinder dernede. Ikke det hele, men der mener vi taber, ikke husk om det er finalen, semifinalen, mod Lazio, hvor vi også har en helt, helt fantastisk tur der. Og så 2 år efter, der er, hvad hedder det, som første års U19, der tager vi så, nej, to år, undskyld, anden års U17, tager vi så til Torino Cup, hvor vi møder Torino, Juve, hvor at der har en rigtig, rigtig god turnering, og laver en masse frisparksmål og sådan nogle ting, som gør, at der får de øjnene op for mig for første gang. Og det er ligesom
hvad kan man sige, opstarten til skiftet til Juventus, finder jeg først ud af efterfølgende, fordi selve processen, der skiftet til Juventus, det var jo, det tog 2 dage, jo. Og så var jeg Juventus-spiller lige pludselig. Total kaos. Men ja. Det er vildt nok. Ja. Og hvordan er det så? Så kommer du til Juventus, det er 2 år siden, cirka. I dag, ja, det var i august, så det er næsten 2 år siden. Næsten 2 år siden. Og du kommer ned, Ronaldo er der, ja. Drengen er der, det hele spiller. Ja. Hvordan er det som ung fyr at spille sammen med de her spillere her, som, ja, som jeg jo også har set op til hele min levetid nærmest? Ja, jeg vil sige lige da jeg kom derned, Juve havde jo lige købt Ronaldo. Jeg tror, det er 2 dage før, jeg kommer derned, ikke? Ja. Så hele byen er jo totalt rødglødende, ikke? Og kæmpe show overalt, jo, ikke? Så jeg kommer jo bare ned til Ronaldo er i byen, ikke? Altså, og møder dem så, jeg tror, jeg træner med dem. Jeg starter ned på U23. U19, og træner der og spiller der. Så tror jeg, der går 2 uger, så jeg begynder så småt der og træne med førsteholdet. Og det var en helt vanvittig oplevelse at få lov til det. Det var med Sarri som træner, eller hvad? Nej, det var med Mikkel på det tidspunkt. Okay. Ja. Men du har også været under Sarri, ikke? Jo. På den der Asia-tur, det var med Sarri. Det var med Sarri, ja. Hvordan har det så været, de to trænere? Altså nu, jeg vil nok sige, at Allegri var mere en manager, end han var en træner. Hvor Sarri, han er mere en træner, end en manager. Ja. Og med det der mener jeg, at Allegri var meget sådan, altså det er jo ikke nogen hemmelighed, at Juventus har mange penge, at de har alle de der ting der, at de har faciliteterne og trænerne og alle de der ting, som gør, at altså de har jo en træner til possession, og så har de en træner til angrebstræning, og til hjørnespark, og indkast, og du ved, de har en træner til alt, og en mand til alt, og der var Allegri sådan, så går jeg lidt tilbage, og så stiller jeg mig bare, og så ser jeg bare træningen, og observerer imens alle de der træner, de så træner selve holdet, ikke? Så det var mere assistenttrænerens ord, der kom ind i træningen, end det var hans egen. Jeg tror, at de havde den samme tankegang, men det er bare lidt, altså hvor Sarri, du ved, han bestemmer øvelserne, han står inde og råber og dirigerer og sådan nogle ting der. Så på den måde, så føler man lidt mere, at Sarri er en træner, hvor jeg ligger lidt mere bare en manager. Det er sjovt. Ja. Jeg elsker Sarri. Ja, jeg synes, han var nice, lige sådan Napoli. Ja, han er cool. Han får eddermame røde nogle små. Det er lidt vildt. Det er vildt. Hvad så med Ronaldo? Det er det, jeg tror, det spørgsmål, vi har fået flest gange. Er du venner med Ronaldo? Hvor meget snakker med Ronaldo? Har han givet dig nogen råd? Hvordan er den? Har du haft kontakt med Ronaldo? Altså, da jeg var dernede, ja. Ikke når jeg har været ude. Altså, nej. Men når jeg er dernede, når jeg kommer derop, så de ved, hvem jeg er. Vi snakker sammen og sådan nogle ting. Der vi også haft en masse frisparksession sammen efter træning. Og han kan også godt lide at sparke på mål, ligesom jeg kan jo. Så der har jo været, når vi har været færdige med træningen, og taget nogle bolde og stået og sparke frispark, eller stået og spillet til hinanden, og så one touch og skyde mål, ikke? Så altså, det er ikke sådan, altså, man har jo det der venskab, når man er deroppe, men det er ikke sådan, at jeg tager hjem og drikker vin med ham og sådan noget der. Selv lidt Netflix. Ja, selv lidt Netflix. Selv lidt Netflix og chill med Ronaldo. Ligger der på dig. Hvem vil være stor ske? Dig eller Ronaldo? Det vil han nok. Det vil han nok. Hold kæft, man. Nej, det er sgu da. Det er jo for vildt. Altså, selv som Barcelona-fan, så kan jeg godt sige, at kampen mellem de to, altså det er jo, det er den bedste battle, der har været nogensinde, synes jeg. I hvert fald to spillere, der har spillet på samme tid. Så han er jo måske den bedste spiller nogensinde. Jeg synes i hvert fald, det enten er det Messi eller det Ronaldo. Fordi alt er så meget mere professionelt nu. Ja. Så jeg synes ikke, man kan tage de gamle dage med. Nej. Men det er jo for sindssygt. Det er det. Det er helt en knæk fra Næsby. Står jo frispark med Ronaldo. Ja. Ja, det er lidt vildt. Hvad din far, han må da være tæskestolt. Jo, det er han også. Det er han også. Han er rigtig, rigtig stolt. Han har også selv spillet fodbold og sådan nogle ting i OB. Så, men jo, han er stolt. Det er jo, altså, alle dem, der er rundt omkring, de er jo bare
glade for at se, hvor langt man er kommet. Det er jo ligesom, jeg er jo også glad for at se, hvis hun bliver student, ikke? Eller hvis min mor får et eller andet. Dem man står nær, hvis man opnår noget, så er man glad på deres vejen og stolte på deres vejen. Og det er jo bare ligesom med mig jo. De er jo stolte af det, jeg har opnået. Så ja. Men jeg kan bare forestille mig sådan, jeg tror, hold kæft, man, hvis min far, hvis jeg havde blevet professionel fodboldspiller, så min far havde været i syvende himmel. Ja. Jeg tror første gang, min far han var rigtig stolt af mig, det var da jeg vandt den her pris her til guldtuben for, hvad er det, 3 år siden, ikke? Ja. Og han sagde ikke engang til mig. Han fortalte ikke mig, at han var stolt. Nej. Det var sådan noget, men jeg vidste, at han var stolt, fordi han havde betalt billetter til hele min familie, for at de kunne komme ind og se det. Så det er sådan lidt, altså, der er jo altid et eller andet med ens far, men man vil gerne gøre ens far stolt, som knægt. 100%. Der har der også været den der, fordi han også har været fodbold, og min storebror har også spillet fodbold. Så stoppede min storebror til fodbold, så var jeg jo ligesom, jeg kunne godt se lidt på ham, at jeg var sådan, nu er det sidste håb for ham, ikke? For at han kan få en fodboldknægt, ikke? Så selvfølgelig, altså, min far går også vildt meget på fodbold, og det har han altid gjort. Faktisk hele min familie. Jeg tror ikke, jeg ikke har en fætter, som ikke spiller fodbold. Og jeg har altså 10 fætter. Og en kusine, som også spiller fodbold. Så sådan en rigtig fodboldfamilie. Men jeg kan godt mærke på ham, ligesom, at der har været den der, jeg har ligesom været hans sidste håb for ligesom at blive fodboldspiller, ikke? Så han er da stolt, det kan jeg også godt mærke. Han er glad for, som min far, han er glad for at snakke om mig og hvad jeg har oplevet og hvad det er, jeg har opnået og sådan noget til andre mennesker, det er klart. Det tror jeg sgu også selv, altså hvis jeg havde en søn, som gjorde det, ikke? Så jo, jeg kan da godt mærke, at han er stolt. Men der er den der med, at man vil gerne gøre sin far stolt. Ja, jamen, det er der nemlig. Den er der. Men så kommer du til Holland? Jeg tager til Holland, ja. Blev udlejet, og så kommer der corona, ja. Og det hele er lort. Ja. Hvordan klarer man det? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Det er det sgu. Jeg har været hjemme nu her i, når det, slut februar eller sådan noget. Ja, ja. 4 måneder, hvor jeg bare har, altså i starten er det selvfølgelig meget rart, fordi det er jo ikke så meget fritid igen, man har som fodboldspiller. Så det der med at kunne komme hjem og være sammen med familie og venner, og se dem lidt mere, end man plejer. Det var selvfølgelig rart, men jeg tror ligesom alle andre tænkte i starten af corona, det var dejligt, man kunne få lov til at sove længe om tirsdagen, og du ved, sådan nogle ting der, ikke, men du når også bare på et eller andet tidspunkt, et vist punkt, hvor du bare tænker, okay, nu vil jeg gerne tilbage. Gerne tilbage og hverdagen i gang, og få noget ud af det, fordi man bliver, altså, man bliver bimset ud af dag, bare at ligge derhjemme og sove længe hver dag, ikke? Hvis du ikke kommer ud og lave noget. Og vi fik jo at vide til at starte med, at vi kun skulle hjem i 3 dage, ikke? Og så, du ved, så blev den bare længere og længere og længere. Vi fik at vide, at vi skulle ikke træne, fordi vi skulle nok træne, når vi kom tilbage. Og, ja. Og så lige pludselig gik der jo 1,5 måneder, uden at jeg havde lavet noget overhovedet, ikke? Og så sluttede den hollandske liga, så, ikke? Og så tænkte jeg, okay, nu er jeg i hvert fald hjemme de næste 3-4 måneder, ikke? Fordi at, på grund af Italien, ikke? Og de skulle få lov til at spille deres kamp tilbage, eller spille de kampe, de havde tilbage, ikke? Så skulle jeg altså lige pludselig derfra begynde at lave noget, ikke? Og jeg ligge stille i 1,5 måned, og jeg var stadigvæk derhjemme og sådan nogle ting, så det er jo stadigvæk, jeg er stadigvæk hjemme jo. Men det der med, at det har været fint nok og sådan nogle ting at være hjemme og have nyt det, men nu er jeg også kommet til et punkt, hvor jeg også gerne vil tilbage i gang. Ja, det kan jeg godt forstå. Men det bliver stadigvæk, det var faktisk også en af de ting, jeg gerne ville inde på, altså der er jo sindssygt meget fritid. Men ikke særlig meget frihed. Nej, det er ikke det. Altså, hvordan klarer man det? Altså, det er faktisk en ting, jeg har snakket med rigtig mange. Vi har været nede og interviewet alle mulige. Alle som sådan, vi har så meget tid. Og hvad fanden skal vi gøre? Vores kammerater, de er i skole nu. Ja, lige præcis. Altså, der er hele tiden et eller andet. Men ja. I kan jo heller ikke tage ud i byen, I kan ikke tage ud og feste, nej. I kan ikke lige flække bananasplit hver aften. Ja, det kan man gøre det. Men ja, det er rigtigt. Ja, altså, man har meget fritid. Men det er jo det der med, altså, når du kommer hjem fra træningen, så skal du gøre noget. Du skal jo hele tiden forberede dig på dagens træning efter, eller træningen dagen efter, ikke? Så det der med, at du går hjem, og så forbereder du allerede med det, du får at spise, søvn, alle de der ting der, ikke? Så du er hele tiden inde i en forberedelse, og forberedelse til
træning eller kamp, som gør, at du ikke kan flække en bananas lidt spidt hver aften og sådan noget, ikke? Men man har meget tid om dagen, ikke? Hvor du ikke laver noget. Og altså for min side af, altså jeg er sgu nok lidt doven i det, ikke? Altså jeg kan sgu godt lide, når jeg kommer hjem og bare ligge på sofaen og slappe af, ikke? Og jeg kan også godt ligge der en hel dag, hvis det skal være det. Men det er der vel også brug for, så meget som man træner? Ja, jo, det har man, men der er også nogen, som altså, der er grænser? Der er grænser for det, det er der for alt, ikke? Men altså, nu, nogen for eksempel forholdet dernede, ikke? Altså, når de kommer hjem, jamen, så går de jo ned i byen og går en tur og får noget at spise, og de vil hele tiden lave noget, fordi de kan ikke bare ligge derhjemme og slappe af. Ikke? Men det er sgu lidt forskelligt. Altså, nogle gange så hives PlayStation lidt frem, ikke? Og så spiller man lidt Fortnite eller FIFA eller hvad fanden der nu er. Ikke? Ser en film, får noget godt mad eller et eller andet. Ikke? På tiden, Ris Målje. Ej, jeg håber så meget, den ude af verden, den der. Jeg så det lige igen. Jeg så jo den serie, da den kom ud. Ja. Var skide irriteret over, at de kørte den længste intro nogensinde på de korteste afsnit. Ja. Men da du laver den der, og så jeg den lige igen i dag. Hold kæft, der leder jeg grin. Ja. Det var fordi, at jeg havde spist. Og så var hun sådan, jeg har ikke filmet det. Jeg skal have et eller andet med. Og så var jeg sådan, du får mig ikke, altså, du ved, jeg, pasta med tomatsauce, altså, du ved, sådan en god ret dagen før kamp, ikke? Og jeg siger, jeg går ikke ud og laver det igen. Glem det. Og så var hun sådan, kan du bare lave et eller andet? Så var jeg sådan, jamen, jeg har lidt ris. Jamen, det var helt perfekt. Og så står jeg også der og kogte risene, ikke? Og du ved, så bare lidt olivenolie, ikke? Så, ja. Sådan jeg med TV. Jeg tænkte jo i momentet, du ved, det er jo meget godt, de kan se, at jeg sidder og spiser ris dagen før kamp og sådan noget der, og ja, det kan godt gå, ikke? Så det er bare sådan en knastør ret, jeg bare hiver frem. Bare ren ris med lidt salt og lidt olivenolie. Ej, ja. Ja, det var sgu meget god. Ja. Den anden sidste ting, jeg vil spørge dig om, det er fodboldkulturen. Hvordan er den i Danmark kontra Italien kontra Holland? Altså, med holdkammerater, er de mere modstandere, fordi man gerne vil op på førsteholdet? Skal man være mere selvisk? Er du den type spiller, man gerne vil have i Italien, fordi du måske er lidt mere outspoken, at du har et idol, der hedder Bentner? Altså, du er en mand, der gerne vil frem. Ja. Altså, jeg vil sige, den danske og hollandske, de er meget ens. Der føler jeg ikke rigtigt, at der er nogen forskel. Det eneste, der er forskel, det er sproget. Så der vil jeg ikke rigtig sige, at der er nogen forskel. Altså, det er meget det samme. Jeg tror også, det er derfor, man har også hørt det der så meget, at man siger, at skridtet fra de unge spillere fra Danmark til Holland er ikke et rigtig godt skridt. Ja. Fordi det er det samme, men der er bare lidt flere øjne på den hollandske liga, end der er på den danske liga. Hvor i forhold til mod Italien, der er det jo helt anderledes. Og det er jo nærmest på alle punkter. Både mentalt, fysisk, selve landet, ikke? Mentaliteten, du har dernede, er bare lidt mere. Så det, jeg godt kan lide ved dernede, det er, at du, altså for det første, så har du ikke janteloven, jo. Og det er ikke fordi, at jeg tænker så meget på den også herhjemme. Men det der med, at når du er dernede, og du kan være dig selv, du er dig selv, uden der er nogen, der ligesom, altså, dømmer dig på den måde. Altså, der er jo selvfølgelig stadig det der, hvis spiller 5 dårlige kampe, ikke? Jamen, så er jeg jo stadig svin, ikke? I Italien, ikke? Men ja, jeg ved ikke helt, hvordan man skal sige det, altså sådan. Man sætter mere pris på, at du er dig, og du gerne vil frem i livet. Ja, lige præcis, uden at der er nogen, der ligesom, hvordan fanden kan man sige det? I Danmark er der mange, der gerne vil hive en ned, hvis man er på vej fra. Ja, altså det der med, at man ikke, der er rigtig, rigtig mange mennesker, der bliver jaloux, fordi de ikke kan få det, du har. Ja. Og derfor så vil de bare pille ned, i stedet for at bare være glade på din vej. Ja. Det savner jeg lidt i Danmark. Altså, der er også nogle mennesker i Danmark, der er vildt gode og sådan nogle ting, det er slet ikke det. Men i Italien er man bare lidt mere, altså, okay, du har succes, fedt for dig, tillykke med det. Ja. Hvor herhjemme, der er det nok lidt mere, at du har succes, og fuck dig. Hvis du skal have succes, så skal jeg også have succes, ikke? Ja, ja. Og det er der jo ikke noget galt med, fordi det er sådan, det er herhjemme, men det er trættende. Det er trættende.
Det er det bare. I hvert fald hvis man har en vision, ja, som du har. Præcis. Og hvis man ikke er stærk nok til at kunne stå imod de ting, som der sker hjemme, jamen, så kan et eller andet på et hoved ødelægge din karriere, fordi han har sagt et eller andet til dig, ikke? Hvis du ikke er stærk nok til at holde imod. Og det synes jeg er lidt synd. Og det er det, jeg rigtig, rigtig godt kan lide ved udlandet, at der ikke er den der. Ja. Det forstår jeg godt. Jamen, så den sidste, det er egentlig fremtiden. Hvor ser du dig selv, vi kan sige, efter sommer og så om 5 år? Ja, yeah. Det er jo svært. Jeg har fandme fået det spørgsmål mange gange. Vi kan godt bippe det ud, hvis du allerede har en klub, du skal til. Nå, det har jeg ikke. Jeg skal tilbage til Juve nu her. Altså, nu tager jeg tilbage til Juve, giver den en skalle, og så ligesom ser derfra. Altså, fordi nu har jeg været udlejet, ikke? Så det kan, altså, man kan jo sige, hvad er deres planer med mig? Er der andre muligheder? Nu får vi ny træner på 23, ikke? Som vil sige, når jeg kommer tilbage, jamen, så er der nye øjne. Er det en god mulighed for mig, eller er det en dårlig mulighed for mig? Eller, altså, der er så mange ting også, når jeg har spurgt dem nu her, sådan, jamen, hvad har I af planer med mig? Ikke? De kunne ikke give noget svar, fordi de har også selv været presset med hensyn til corona, og alle sådan nogle ting. Altså, det er meget uvist lige nu. Altså, jeg skal tilbage til Juventus, det ved jeg, det ved alle, men når jeg så kommer tilbage, hvad skal jeg så derfra? Skal jeg blive i Juve? Skal jeg videre? Hvad skal jeg? Skal jeg på første hold? Skal jeg ned på U15? Eller, altså, der er ikke nogen, der ved det. Men de mangler en spids, gør de ikke? De mangler en på toppen. Ja. Ja. Jeg ved godt, du ikke ser dig selv der lige nu. Men altså, Higuain, han er på vej til, hvad er det, Argentina, tror jeg? Ja, han er på vej tilbage nu her. Ja. Så altså, ja, de mangler nogen, altså det er det mangler en. Ja. Og en backup. Og en backup. Altså, hvis tilbud kommer, så er jeg også den første til at sige det. Bare roligt. Ja. Altså selvfølgelig var der gerne slået igennem Juventus. Det kunne da være virkelig, virkelig fedt at sige, at jeg har spillet sammen med Ronaldo. Jeg tror ikke, der er nogen danskere, der har spillet sammen med ham før. Ja, jeg sad også. Jeg sad og søgte rundt. Jeg synes ikke, jeg kunne finde noget. Det kunne også være meget sjovt, ikke? Altså nu, Braidway, han er sammen med Messi, ikke? Bad nogle ældre, det kunne da være meget, det kunne da være meget fedt. Ej, men nu er jeg dernede, og jeg er rigtig, rigtig glad for det, og har været rigtig, rigtig glad for det. Jeg tog det step, så selvfølgelig vil jeg da gerne slå igennem i Juve og blive dernede, og spille på førsteholdet, men det er lidt svært for mig ligesom at sige nu her, at det er det, der kommer til at ske. Jeg giver det en chance, når jeg, altså, nu er jeg dernede, nu vil jeg give det en chance, ikke? Altså, mine muligheder for det, de er der jo. Men om jeg er god nok, eller hvad man kan sige, om de tror nok på mig, ja, det er jo op til dem, jo. Ja, jo, 100%. Man kan sige, du har kontakt indtil 2022, ikke? Jo. Og så derefter, altså, det tror jeg har snakket med, igen med alle dem, jeg har interviewet indtil videre. Lige så snart, du har været ude for landets grænser. Ja. Som man selvskrev til, som minimum at komme på et af de bedste hold i Danmark. Ikke at jeg siger, at du skal tilbage til Danmark, for det er ikke der, jeg ser dit potentiale ende. Men sådan, lige meget hvad er man selvskrevet til, hvis man har været U23, man har været inde over første hold i Juve, ja. Så er der helt klart nogle store klubber, større end danske liga, som der sidder og venter. Det er der. Altså man kan sige, det der er med det hele, det er jo, at lidt, altså, når du kommer fra udlandets grænser, og det er jo, som du også selv siger, det er lidt nærmest lidt, uanset hvad for en klub det er, så er du lidt selvskrevet i en karriere inden for fodboldverdenen. Ja. Men jeg ved det sgu ikke. Altså, jeg har det meget sådan med, at uanset hvor det er, jeg er henne, så giver jeg det en skalle, ikke? Og så prøver jeg, og så er det i Juventus, eller er det et eller andet sted, jamen, det er så det, der. Så jeg er meget sådan en, der hvor jeg er, jamen, der får det bare en skalle, og så er det der jeg er lige nu her, og kommer et andet sted hen om et år, jamen, så gør jeg det. Så tager det meget som det kommer, og tager det stille og roligt. Og selvfølgelig, jeg drømmer rigtig, rigtig meget, og jeg vil da gerne være verdens bedste fodboldspiller, og spille for Barcelona og Real Madrid, og du ved, alle de der store klubber, ikke? Det går jeg også og drømmer om, og det er også det, jeg går og kæmper om, men jeg har det også meget sådan, lige nu her, der er jeg her, lad os tage det med ro, ikke? Ja, ja. Altså, lad os
lad os tage en dag ad gangen, ikke? Så ja. Jeg føler også, du er en af de få danskere, der lige nu er i en, det jeg vil kalde en end destination klub. Ja. Altså det er en af de klubber, man drømmer om. Altså det er toppen. Det er en af de klubber, der altid spiller med om alt. Ja. Så det er jo svært for dig at nærmest at sigte højere. Ja, præcis. Altså, det føler jeg i hvert fald udefra. Ja. Jamen det, altså man kan jo sige, at nu er jeg jo, så jeg er kommet på den øverste af de øverste hylder i forhold til fodboldklub. Så jeg kan næsten, altså du kan også være nogen til at sige, hvis jeg skifter klub nu her, jamen så kan jeg næsten kun tage skridt ned ad stigen. Ja. På, altså klubsmæssigt, ikke? Så det er jo også det der med sådan, altså nu er jeg jo selvfølgelig på 23 og ikke en fast del af første eller sådan nogle ting der, så op i mit hoved kan jeg godt se efter mere. Ja, ja. Men det er jo, jeg kan godt se, det er svært udefra, når du ser sådan, okay, men Nicolaj her, han er rundt sammen med Ronaldo, Dybala og Buffon og har Pirlo som træner, og du ved, sådan nogle ting der, ikke? Og så sidder man og tænker, okay, hvad vildere kan han få, ikke? Ja. Det er jo klart, men jeg tror bare lidt som fodboldspiller, altså du ved, det skal være, altså op i mit hoved, så skal det være Ronaldo, der er sammen med Nicolaj, ikke Nicolaj, der er sammen med Ronaldo, ikke? Altså, ja. Det er jo det, jeg går og arbejder for, at komme derhen, hvor at det bliver sådan, lige nu, der er det Nicolaj med Ronaldo, altså uden tvivl, men det er jo det, jeg går og arbejder på. Helt sikkert. Ja. Det var endelig. Tusind tak, fordi du var med. Fedt, du gad at komme til Grøfter i Parken. Ghettoen. Ghettoen. Det er et genialt sted, det er. Det er et genialt sted. Jeg kan lide det. Tak til jer, der er med. Husk at like og subscribe. Husk at gå ind og følg Nicolaj på Instagram. Det kommer til at være linket ned i beskrivelsen. Og så er der ikke meget med at sige en hygge idioter.